Antonsens bureau. Åh, goddag, fru Lorentzen. Ja. Ja, så. Nu igen. Ja, naturligvis. Men desværre har Antonsen lige netop optaget af et møde. Som det fremgår af min rapport og disse billeder... Ja, det er mægtigt. Hvor meget skylder jeg? 1527 kroner inklusiv moms. Som det fremgår af min rapport og disse billeder... Det bliver årets billigste skilsmisse. Jeg elsker privatdetektiv. Ja, som det fremgår af min rapport og disse billeder, så mødtes deres hustru med en jævnaldrende mandsperson i stuelejligheden Dannersvej 52 kl. 20.37. Med Helling, det er gamle støber! Netop, grønthandler Henning Nielsen, en beskrivelse finder de i dette bilag. Det er 2 og 3 måneder før, du så sammen til at gøre noget. Nej, du, det er kun 5 minutter. Ja, måne ikke. De begyndte straks at omfavne og kysse hinanden, mens de afførte sig af deres klæder. Nå, derefter lagde de sig på sengen. Ja, tak, Antonsen. Det er udmærket. Det var 1527 lige ud, ikke sandt? Jo, tak. Klokken 20.41 var første akt overstået. Første? Netop. Anden akt begyndte 20.53 og indledes med en variation. Variation? Ja, netop. Som det fremgår af fotografierne. Jeg har mærket den variation A, variation B, C og så videre lige til G. Tak skal du have. Derefter blev fotografisk dokumentation umulig på grund af tildukkede ruder, men efter alt at dømme afsluttedes mødet kl. 21.37. Ja tak, så nok. Ja, der er heller ikke mere. Det skulle da meget godt klare, den gamle støder på idéer. Ja tak, du behøver aldeles ikke. Hende har man givet de bedste år i sit liv, og så er min bedste ven. Har folk da ikke skam i livet? Hvor skal du hen? Hjem! Hjem? Se nu, hvad de har gjort! Det er ikke en måde at opføre sig på. De sagde ikke engang farvel. Det er nu uretfærdigt. Hver gang de gør et godt stykke arbejde, så bliver folk bare fornærmet. Betalte de? Nå, det var da godt. Ja, det var så ægteskabssag nummer 2499. Det var da pudsigt. Så bliver fru Lorentzens ny sag nummer 2500. Det er et helt jubilæum. Fru Lorentzen? Ja, fru Lorentzen har ringet. Hun skal besøge sin søster i Horsens. Nej. Jeg har aftalt med fru Lorentzen, at hun kan ringe hver formiddag og få en rapport. Er de klar over, hvad de byder mig? Hvad vil de sige til at tilbringe nætterne i et pæretræ i Skodsborg? Det er ikke mig, der er detektiv. Jeg passer bare telefonen og sørger for, at regningerne bliver betalt. Og vi mangler til huslejen og lysregningen, og de truer med at lukke telefonen i næste uge. Jeg skal nok. Jeg gør en termokan klar. Tak, Røben Nyborg. Er det en måde at tilbringe sit livs aften på? Sidde i et pæretræ, som et luset fugleskræmsel, udsat for vind og vejr, og til grin for Gud og hver mand. Er det en måde at bruge de år, hvor man skulle bringe budskabet videre til ungdommen? Øse af sin visdom og sine erfaringer? Ha! Hvor er ungdommen? Og for øvrigt, hvor er visdommen? Hvor er budskabet? Og hvad fører det til? Til lykke? Til ære? Nej, fører det overhovedet til andet end snue, rheumatisme og influenza? Hvor længe kan man tillade sig at tro på, at der overhovedet findes et liv før døden? Jeg gør det ikke. Fru Lorentzen, jeg gør det simpelthen ikke.
Jeg fik et udmærket signalement af gerningsmanden. Han er omkring 40 år, 175 cm høj, kraftig, ubarberet, mørkeblond, lidt usoigneret hår. Han var iført sort vindjakke og mørke lærerspindklæder. Sort vindjakke? Ja, men det mest bemærkelsesværdige var... Undskyld, lige et øjeblik. Ja. Hvorfra så de indbruddet? Der bag ved huset, men hvad jeg vil sige... Hvad lavede de om i baghaven? Jeg befandt mig ikke i baghaven, jeg var inde ved siden af. Inde ved siden af? Ja. Jamen sagde de ikke, at de var vidne til indbruddet? Jo, jeg så det ganske tydeligt. Jeg sad oppe i et træ. De sad op i et træ? Ja, et pæretræ. Det er det eneste sted, hvorfra man kan holde Lorentzens hus under observation. Lorentzens? Ja, det er naboen. Herr Lorentzen har en vis svaghed for sin unge kvindelige sekretær, og for at kunne notere, hvad han foretog sig... Et øjeblik, herr Anton. Så skal det forstås på den måde, at de sad i herr Lorentzens pæretræ og kiggede på, mens han og sekretæren på... Sofaen. Herr Lorentzen foretrækker altid sofaen. Men det, jeg kom fra... De er jo pervers, mand. Nej, jeg er privatdetektiv. Her er mit kort. Jeg arbejder for fru Lorentzen. Men det er ikke det. Det mærkelige var... Herr kriminelle kommissær. Aften. Jeg ser, vi allerede har en anholdt. Åh, Gud. Er det dem? Herr Antonsen er privatdetektiv. Tak. Jeg kender udmærket her, Antonsen. Nå, er vi så på grisestien igen? Jeg var vidne til et indbrud. Vi modtog Antonsens anmeldelse for 3 kvarter siden. Så. Jeg håber ikke, at de ulejliger os uden grund. Det bliver meget pinligt. Er det klar, hvem der er i villaen her? Nej. Det gør Musels. Ja, så. Musels? Det siger mig ikke rigtig noget. Nej, det vil jeg tro. Nej. Men hvis det ellers fulgte lidt med, så vil de vide, at familien Musel er modedesigner og har mediernes bevågenhed. Alt, hvad der sker omkring dem, havner før eller senere i Eftermiddagsbladet. Åh, Gud. Og desuden er fru Musel i familie med politidirektør. Jesus. Hvad har vi for uden Antonsens vidneudsagn? Der er ikke nogen spor efter indbrud. Det siger jeg ikke med Antonsen. Hvis dette her er blind alarm, så... Jeg forsikrer dem, jeg så det ganske tydeligt. Fra naboens pæretræ. Fredlund, kriminalkommissær. Det kommer rundt, at vi er meget ulejlige i dem. Tak. Du er en skat, Jørgen. Tag du bare tilbage til de andre. Jeg er dog din advokat. Jeg føler mig helt tryg hos kriminalkommissæren. Ja, det ser ud som om, han allerede har fanget skurken. Det er også en vimmelig mand. Ja, det er herr Antonsen. Han er privatdetektiv. Det var ham, som foretog anmeldelsen. Og så skal vi møde ham. Det er vores pligt. Så vi må håbe på, at der er noget om det. Det håber jeg så sandelig ikke. Nå, nej, ikke på den måde. Nej, og jeg tænker på ulejligheden. Ja. Her ser faktisk ud, som da jeg gik indenfra. Ja, som sagt, fru, vi fik en anmeldelse. Hvad er det, som får dem til at påstå, at jeg har været indbrud? Jeg så det. Det var pengeskabet, han var ude efter. Pengeskabet? Du godeste. Er de mange penge i boksen? Nej, ikke mange kontanter, men værdipapirer og så... Tegninger til hele forårskollektionen. Ja, de ville være en katastrofe. Åh, gudskelov. Der mangler ikke noget. Ingenting. Absolut intet. Sikke et chok. Jamen, jeg så det. Ganske tydeligt. En mand på cirka 40 år. 175 cm høj. Kraftig, lidt usurneret. Der må være fjernet noget fra boksen. Er der andre end dem, der kender kombinationen? Nej. Det er kun mig. Ja, og så kendte min mand den naturligvis. Deres mand? Så er det godt. Så stopper vi. Kære frue, tilgiv mig og modtag min allerstørste beklagelse for den meget ulejlighed. Bevares. Ja, der er jo heldigvis ikke sket noget. Ja, vi kan jo alle sammen tage fejl. Jeg må igen pointere. Det er ikke politiets skyld. Det er denne lille. Denne lille. Privatdetektiv. Må, ja, netop. Ja. Er de overhovedet ikke taktfølt? Ved de ikke, at den stakkels fru Musel har mistet sin mand for mindre end 3 uger siden?
Nej, det vidste jeg ikke. Det var da forfærdeligt. Det er meget beklageligt. Måske jeg burde gå op og undskylde. De har ulejlighed nok, Antonsen! Ikke alene almindelige mennesker med deres perverse vindueskikkeri, men også en stakkels kvinde som fru Moselle. Og slet ikke tale af mig og mine overbebyrdede kolleger. Jeg råder dem til at passe lidt på, Antonsen. Slut! Kom, så gør vi hjem. Jamen, synes det ikke, det er spor mærkeligt, at fru Moselle kan benægte, der har fundet et pengeskabstyveri sted, som jeg tydeligt kunne se med mine egne øjne? Antonsen, skal vi ikke være enige om, at de holder deres feberfantasier for dem selv og kravler tilbage i deres pæretræ? Så skal vi nok tage os af virkeligheden. Modsætning til illusioner foreligger der så vidt vides ved hallucinationer ingen ydre påvirkning af sanseorganerne. Synshallucinationer. Nu skal de høre efter, Antonsen. Det er det, jeg mener, de lider af. Synshallucinationer er meget hyppige ved visse sindslidelser, og de falder som regel i tråd med patientens frygt eller ønsker. Hallucinationer kan også forekomme ved forgiftninger, således ved kronisk alkoholisme, såkaldt delirium tremens. Jeg må være fri. Jeg synes, de burde tale med en læge. Det er ingen skam. Skal de holde op? Jeg er hverken fuld eller gal. Det er konen, der har noget lusket med. Her er hun. Ida Moselle. Født Hansen, 1945 modedesigner, uddannet kunsthåndværkerskolen osv. osv. Ja, gift, 1973 med Dan Morten Moselle. Min søsters mand havde det med mælkebøtter. Han så mælkebøtter alle vegne. Til sidst så gravede han hele græsplænen op. Så blev han også indlagt. Men han blev helt rask. Og der har ikke været noget siden. Nu bor de på 6. sal i Ishøj. Hvorfor lyver hun? Min søster? Deres søster? Nej, Ida Moselle. Hvorfor lyver hun om det indbrud? Hvad vil de have, jeg skal sige til fru Lorentzen, når hun ringer? Fru Lorentzen. Kan I ikke gå, når man er i fred et øjeblik? Bevares. Jeg synes bare, jeg vil gøre dem opmærksom på, at de har et vist ansvar. Også over for dem selv. Gå. Godmorgen. Er Sherlock Holmes hjemme? Åh, goddag, Bjerre. Det var godt, de kom. Rolig. Det er bare mig. Dag, Antonsen. Har du noget med? Ja, det kan du tro. Men hvad er det, frøken Nyborg siger? Er du ved at blive sindssyg? Frøken Nyborg er en plage for øjeblikket. Fik du noget på Moselle? Nu rolig, Antonsen. Ikke jeg. Det vigtigste først. Nej, det var jo ikke så lige til. Jeg måtte jo sidde og høre på Krølle Larsens jammer en halv time. Du ved, hans søn er blevet småbørnspædagog. Før jeg fik sagen hævet ud af ham. Og så kostede det jo 2 porter at få lov til at låne kopimaskinen. Men her har du til gengæld så hele sagen. Det er ham. Hvem? Ham, der brød ind. Det er umuligt. Jeg har været død i 3 uger, det er jo det. Det hele handler om, ikke? Se nu her. Altså, manden han lukker sejle alene, og han forsvinder. Og 2 dage efter finder han helikopterbåden kendt i Kattegat. Tom. Han falder over bord. Drukken. Har man fundet ham? Nej, ikke endnu. Det kan jo være måneder, ved du. Jeg er sikker på, det er ham. Jeg bliver nødt til at ringe. Til hvem? Ja, til gården selvfølgelig. Til Fredlund.
Fredlund. Hvem er det? Anton. Er det dem? Hvad siger de? Jeg lytter. Ja, der er jeg overhovedet ingen tvivl, herr kriminalkommissær. Det var ham. Dan Mussel. Jeg har selv set ham med mine egne øjne. Hvad? Hallo? Hallo? Hvad sagde han? Han påstod, I var sindssyg. Kun en sindssyg ville kunne se en død mand begå et indbrud, som ikke har fundet sted. Sindssyg, det er nu så meget sagt. Men du har arbejdet for meget den senere tid, og frøken Nyborg siger også. Måske skulle du holde ferie eller komme ud til os et par dage i haven. Så Bjerg, nu skal de ikke begynde at friste, herr Antonsen. Det er vores store sæson her om foråret, så vi har ikke tid til at holde ferie nu. Men jeg har talt med dr. Svendsen hen over apoteket, og jeg har fået en tid til dem i morgen klokken 4. Frøken Nyborg, jeg fejler ikke noget, og jeg vil ikke til nogen læge. Nu skal de høre efter, herr Antonsen. Det er ingen skam. Dr. Svendsen sagde, at det var meget almindeligt, at en mand i deres alder begyndte at få fantasier. Jeg har ingen fantasi. Jeg er fuldkommen normal. Se så kom ud med jer begge to, og lad mig være i fred. Forstår de, hvad jeg mener? Det er trist med gamle Holger. Det er for meget. Det finder mig ikke i det. Så har vi selv. Lyslevende. Der er overhovedet ingen tvivl. Og så bliver man kaldt senil og sindssyg. Selv ens bedste ven. Det er for meget. Hun dækker over ham. Hun ved også, hvor han er. Så der er kun et at gøre.
Antonsen. Jeg tror, det er sindssygt. Skal det med i rapporten? Nej, lad det være. Nej. Vi betragter ikke herr Antonsen som anholdt. I stedet for vil vi betragte herr Antonsen som en medborger, der som følge af psykisk depression er kommet i konflikt med loven, og som vi må hjælpe. Og tilrettevis. Det er ikke første gang, at vi to mødes om dette pinlige emne, herr Antonsen. De begyndte at se syne, høre stemmer, og de efterstræber lovlydige borgere med deres sygelige interesse. Og det kunne altså være lige med, hvis det ikke var fordi, at det nu sidst er gået ud over personer, der er pressens bevågenhed, og som er i familie med politidirektøren. Fru Marcel er kusine til politidirektørens hustru. Jeg mener, det er hendes halvsøster. Hun hedder Borg Bendiksen. Ja, men hun er født Hansen. Er du sikker på det? Ja, jeg har det formøller i efterretningstjenesten. Ja, så. Ja, de kan nok forstå, det er en meget alvorlig sag, det her. Men vi er ikke umenneskelige. Vi forstår dem til fulde, herr Antonsen. Deres liv, det har ikke været let. De har utvivlsomt fået et psykisk chok, da de i sin tid ikke kunne blive optaget i politikorpset. På grund af manglende lægemshejde. Det må jo være en forfærdelig skuffelse. Antonsen, lyt til et godt råd. Træk den tilbage, mens lejen er god. Det er ikke nogen skam at blive gammel. Den vej skal vi jo alle. Vi må jo se sandheden i øjnene og vide, at der kommer en dag, hvor forstanden svigter. Og altså, selv inden for korpset findes der eksempler på. Tak. Det er meget venligt af dem. Ej, absolut. Vise masse. Der, vi har altså brug for lidt venlighed og godt råd. Ret i tid. Selv håber jeg da også, når min stund kommer, at der vil være et behjertet menneske, som vil fortælle mig, at nu er det på tide at holde op. Ja, men så var det måske på tide. Hvorfor? Jeg vil jo nødt til at tage mere af kriminalkommissærens tid. Nej, selvfølgelig, nej. Skal vi så være enige om det, Antonsen? Ikke flere spørgelseshistorier. Ja, mange tak. Der er jo altså bare det. Jeg så ham. Hvor? Jeg så helt tydeligt, da Dan Mussel brød ind i sit eget pengeskab. Jamen, han er død. Ja, åbenbart ikke. For jeg så det med mine egne øjne. Passer ikke deres arbejde. Frøken Nyborg, jeg beder dem. Nej, det nytter ikke noget. De passer heller ikke dem selv. De møder ikke hos lægen som aftalt. Og fortæller ikke, hvor de går hen. Så man bliver nervøs for, at de måske også har mistet hukommelsen og flakker rundt i hjælpeløs tilstand. Og så er de blevet arresteret af politiet. De burde skamme dem. Det har vi talt om. Og mens regningerne strømmer ind, og vi efterhånden i alt skylder for over 14.000 kroner, så går de bare i Tivoli. Og hvad skal jeg sige til fru Lorentzen, når hun ringer? Hun har ringet flere gange. Hvis ikke de gør noget ved det, så bliver jeg nødt til at henvise hende til et andet bureau. Den stakkel. Hun må jo have noget at vide. Jeg skal nok. Kan jeg nu stole på det? Ja. Thank you.
Hvad nu det? Hun er lige kommet hjem i hvidt tøj. Og nu tager hun afsted i gråt. Og i taxa. Hvad nu det? Undskyld, er det taxaen til nummer 11? Nej, det er til nummer 13. Er du sikker på det? Sten, det står her på sedlen. Ja så. Vil det så være, at det skal være det, jeg har tilkaldt en til? Selvfølgelig. Tak. Opkald 49. Også i det her hul. Men det var måske nogenlunde det dummeste, du kunne finde på. Jeg skulle bare have nogle penge. Hvad skulle du med pistolen? Det, hvis du har siddet her helt alene i 3 uger, at du skal også trænge til en ven. Kan vi ikke snart stikke af? Hvornår rejser vi? Du rejser på fredag. Hvad mener du med det? Jeg kan ikke rejse alene. Jeg kan ikke tage afsted, før forsikringen har betalt. Og de trækker det i langdrag. De ville gerne se et lig. Hold da op. Ved du, hvad de allerhelst ville se? De ville allerhelst se dig i levende live, så ville de spare 5 millioner kroner. Ja. Kan du se det for dig? Du er en sikkerhedsrisiko, og du er nødt til at forsvinde. Her er dit pas. Du tager til Stockholm, og derefter via Lissabon til Rio. Jeg kommer efter, så hurtigt jeg kan. Hvordan har du fået pas? Det er Jørgen ordnet. Hansen. Skal jeg hedde Hansen? Det er også noget, Jørgen har ordnet. Ærligt talt, Dan. Det har ikke været særlig nemt, det her. Jørgen har været enestående. Turistklasse. Ida, for fan. Er du klar over, hvor langt det er til Rio? Er du klar over, hvad det koster? Nej, men du er godt klar over, hvordan vores finanser står, ikke? Jeg har måttet låne pengene. Og af hvem? Af Jørgen, ikke? Jørgen har altså været så hjælpsom over for glade enker. Nu er du simpelthen bare barnagtig. Hvis du tror, det er morsomt for mig at blive ved med at gå op og holde facaden, så... Jeg ved det godt. Undskyld. Jeg skulle til at tage dig lidt sammen, min skat. Se at blive barberet og få ryddet op. Rigtigt. Suskeri ødelægger moralen. Jeg skal for fremtiden bære smoking til min ristede pølse. Jeg må hjem nu. Hvad laver du her? Står du og lurer? Det var godt, de kom. Det var netop dem, jeg skulle have fat i. Må jeg låne jeres telefon? Det haster. Det er en sag af allerstørste vigtighed. Fredlund. Antonsen. Nana, jeg ikke tænder. Jeg har ikke tid. Jeg har en gang for alle forklaret dig. Herre kriminalkommissær, lige et øjeblik. Jeg kunne selvfølgelig også ringe til deres kolleger på stationen i Svenskade.
eller for den sags skyld til pressen, som sikkert vil være meget interesseret i at høre, hvad jeg har at fortælle. Det er her. Værsgo. Det er politiet. Hvad vil jeg lukke op? Han er derinde. Vi ved, de er der, Michelle. De kan lige så godt overgive dem. Ja, jeg synes nok, der var noget. Jeg var ellers lige ved at gå i seng. Antons. Hvor Musel? Hvis det en er pakistaneren, så er det over i næste baghus. Tillader det, vi kommer ind og kigger lidt? Ja. Jeg kan da godt lave en kop kaffe. Nej tak, fru. Nej. Undskyld ulejlighed. Jamen, så godnat. Godnat. Antons, de er sindssyge. De er gale. Ræk mig en knippe. Er de klar over, hvem jeg er? Ræk mig en knippe! Jeg skal lære den lille skævbenede! Hvad? Hvad? Herr kriminalkommissær, jeg forsikrer den, det er ikke et kvarters. Herr kriminalkommissær! Sæt mig! Han skal bank! Hvad foregår her? Det var godt, de kom. Det er angående deres nye underbo. Hvad for en underbo? Gamle fru Nikolajsen? Sig noget vrøvl. Manden, der bor her. Mig skal du ikke se vrøvl til. Nikolajsen har boet her i 20 år. Vi talte jo om ham for et øjeblik siden. Hvad for noget? Der er lånt deres telefon. Så hvad fanden er det her for noget? Kender de den lille... den her ånd? Aldrig set ham før. Godt! Godnat! Jamen, herr kriminalkommissær, der må foreligge en samlesværgelse. Herr kriminalkommissær! Ved I, hvad I burde gøre? Jeg burde få dem spærret inde. Er de klar over, at det nu er fjerde gang, at de ulejliger mig med deres sindssyge tvangstang? Hvad tror de, jeg? Tror de, jeg er en slags sagsbehandler? Herr kommissær, nu må de høre vil på mig. Vil I tige stille? Nej, tak. Nej, venligt. Ikke nødvendigt. Når jeg ikke slår dem, Antonsen, så er det ikke, fordi jeg ikke har lyst. Det har jeg. Så er det, fordi jeg endnu en gang vil have mit gode hjerte løbe af mig. Herr kommissær... Herr Antonsen, for sidste gang. For sidste gang. Vil jeg give dem godt råd. Hold dem fra politiets arbejde. Kravl op i folks pæretræer. Kig ind igennem folks soveværelse ved en bur. Det er det, de kan. Det er det godt. Hold dem til det. Hold dem til det, de kan. Og bliv mig fra livet! Hvad er de ved? Skylder jeg dig? Ja, det er ordentligt, Marker. Det er bare, jeg... Ikke interesseret. Det rager også en skid, hvad du er rodet ind i. Her er der bare ikke nogen, der hjælper stresserne. Vel, Nikolajsen? Hvordan ligger vi i kontanter?
Hvorfor det? Ja, jeg er jo nødt til at have lidt hummer. Hvor skal de hen? Jo, det er for fru Lorentzen, ikke? Ja, det behøver de ikke. Der er brev fra fru Lorentzen, at vi godt kan stanse observationerne. Herr Lorentzen er faldet i hjemmet og har forstuet en fod, så fruen har afbrudt sin ferie og kommet hjem for at pleje ham selv. Men hun har da sendt en tjek. Jeg tror, Victoria trænger til lidt mælk. Nå, herregud, lille Mutti. Hvad skal du se her? Og så er de jo godt klar over, herr Antonsen, og så skal vi til at passe på. For når vi ikke har fru Lorentzen, så har vi lige for øjeblikket slet ingenting. Og havde vi ikke haft den sex, så ville jeg ikke ane mine levende råd. Sådan følte vi trang til at solidarisere os med arbejderklassen. Og derfor skabte vi den blå mode. I 70'erne var det solidariteten med befrielsesorganisationerne, der dikterede moden. Men alle udfordringer kunne vi leve op til. En hver pige eller dreng kunne føle sig elegant og velklædt, hvad enten de var klædt som arbejder eller som guerillasoldat. Men nu i 80'erne, takket være det økonomiske opsving og regeringens optimistiske politik, er det ikke længere nogen skam at vise, at man er rig og har god smag. Nu om sider behøver vi kun at vise solidaritet. Synd, Dan ikke er hos os i dag. Du er den tabreste af de tabre. Tak, hvor er I søde. I tilgiver nok.
Så er der måske udsolgt til Rio. Til Rio? Ja, fru Musel og herr Koch, jeg forstod på dem, det var de sidste. Nej, de skulle ikke til Rio, de skulle til Miami, Florida. Nå, på den måde. Og der er simpelthen også plads nok. Det var dejligt. Tak skal I have. Fanden også. Ja, det må du virkelig undskylde. Har du ikke lært at banke på? Du er godt klar over, at der er film i fjernsynet i aften, ikke? Men du sagde, det var vigtigt, og så kommer jeg jo. Ja, ja. Ikke? Tak skal du have. Den er vist også færdig. Der mangler kun lige et punktum. Og så skal jeg have de billeder. Ja, du skal ikke regne med, at jeg kan ordne noget inde på gården. De er meget nervøse alle sammen. Og Fredlund, han er helt fra den. Så er der ikke rigtig noget at gøre lige for øjeblikket. Det er ikke noget med gården. Og det er også lige meget med Fredlund. I hvert fald indtil videre. Det er noget andet. Du skal hjælpe mig med en sag. En stor sag. Forsikringsvinden til flere millioner. Ja, og den det. Du skal i marken. Er det rigtigt? Ja, du skal tage ind og aflevere den her rapport. Det er et lidt skummelt sted. Må jeg? Ja. For mig kender de derinde. Og du har flere gange sagt, at du har lyst. Tak skal du have, Antonsen. Det er vel nok pænt af dig. Jeg trænger sådan. Det er jo ikke så let at være på pension altid. Ja, du havde ret. Han er levende. Ja, det må du altså meget undskylde. Hvad skal jeg nu? Han havde også en pistol. Ja, så. Ja. Tak skal du have. Nej, du skal ikke fortsætte mere. Du skal bare gå hjem. Ja, det er jeg helt sikker på. Ja, ja, helt sikker. Tak for det, min ven. Thank you.
hygger jer rigtigt, hva'? Og billetterne er bestilt til Miami, til Florida, ikke? Og lille dumme Dan deponerer vi i Rio. Hvor han rigtig kan få lov at rådne op. Nej, Dan, for himlens skyld. Sådan var det jo ikke ment. Hvordan var det så ment? Du skal skynde dig at komme med en helvedes god forklaring. Nej, Dan, du må ikke. Slip pistolen. Lad den falde. Vær venlig gå over til de andre. Du godeste Gud. Er det dem? Ja. Hvad vil de? Ja, foreløbig har jeg forhindret blodsudgydelse. Skru væk med dig, din lille idiot, og lås om det her. Stans, eller skyder jeg. Gud, kan du ej. Giv mig den pistol, før du kommer til skade. Hvad vil de have, vi skal gøre? De skal bare tage telefonen derhen og ringe til politigården 1414 og bede om at tale med kriminalkommissær Fredlund. Er der slet ikke noget, der kan få dem til at skifte mening? De kan selv nævne beløbet. De skal bare gøre, som jeg siger. Hvad skal jeg sige til Fredlund? De skal bare sige sandheden. At Antonsen står med en skarpladt pistol og peger på en død mand. Et eller andet sted hen, herr Antonsen. Åh, nej, tak, herr kriminalkommissær. Jeg tror, jeg spacerer til en bus. Det er jo en herlig morgen. Synes de ikke? Præsenterer mig. Lars Nielsen. Vi er stødt på hinanden før. Hvad vil de? Jeg arbejder for forsikringsselskabet Høje Nord. Vi har været interesseret i samme sag. Hvordan er de kommet ind på mit kontor? Hvem har lukket dem ind? Jeg tog mig den frihed blandt kolleger i al venskabelighed. Jeg ville være den første til at gratulere med opklaringen. Åh, ja, mange tak. Det er meget venligt. Fint arbejde. Min kompliment. Åh, tak. Jeg var jo med hele vejen. Vi var på samme spor. Ja, jeg vidste. Så kom du bare først. Nå, ja. Du ved, firmaet Høje Nord plejer jo at give en dusør i den slags tilfælde. Ja. I denne her sag er der sat 30.000 op. Nå. Men jeg kan ordne det, så vi deler. Så bliver der 15.000 til dig. Det var mig vel. Jeg kan vist godt sige derinde, at det er i orden, ikke sandt? Jo, vist. Jeg siger mange tak. Det var så lidt, du gamle. Så smutter jeg.
Vi kan vist også begge to trænge til en lille en på øjet, ikke sandt? Jo, vist. Mange tak. Nej. Herr Antonsen, de må altså meget undskylde. Men jeg ved virkelig slet ikke, hvordan og hvorledes. Den check fra fru Lorentzen. Jeg må have lagt den et sted, eller tabt den. Jeg ved slet ikke, hvordan. Jeg vil gerne erstatte den, hvis bare jeg kunne. Og vi skylder over 14.000, og jeg aner ikke mine levende råd. Er der post? Ja, det er det sædvanlige. Regninger. Så er der et fra et forsikringsselskab, som jeg ikke synes, vi skylder noget. Hej, Nord. Ja? Fru Nyborg, vil de være søde at gå ud og lukke døren udefra, og så lukke posten op? Jo, men... Hvis de nu bare vil være så venlige at gøre, som jeg siger, så skal de bare se. Så ordner det sig alle sammen. Ja, bevares. Ja.